Welcome to den her video. I dag fortæller jeg bare, hvad Søren Kaffer forventer af os her i år. Og velkommen til det nye år. Vi fortæller, hvad I kan forvente af os. Og vi tager lige et kig på tilbage sidste år, hvad vi har fået uploadet til videre. Jo, her i slutningen af året har vi uploadet gaming-videoer med Lego Avengers-spil. Og så har vi fået nogle julekalender-videoer. Og vi fik lavet en masse faktager. Ikke en masse, men et par faktager. Så våben-videoer, chili-challenge. Og her i år har vi tænkt os at lave nogle flere sketches. Måske nogle rejsevlogs, hvis vi skal ud og rejse her i år. Så kommer vi til at lave gaming-videoer med de andre spil, vi har fået. Og det er det, I hvert fald kan forvente af os. Og ja, I kan måske også forvente af os, at vi er nogle steder, måske på museum. Måske er vi på julemark. Marked. Ja, marked. Nå, det var alt for denne gang. Tusind tak for så meget. Vi ses i næste video. Husk at like og subscribe og abonnere og klik på klokken. Og vi ses til næste video. Hej.